Goddag og velkommen til Fattigdom i Danmark. I dag skal vi snakke om fattigdom i Danmark. Der er ca. 250.000 fattige i Danmark. I dag skal vi se, hvor mange vi kan finde på Sandgade. Her. Nu skal vi også se, hvor mange vi kan finde af rige mennesker her på Sandgade. Vi starter med at gå herind og se, om vi kan finde noget rige. Kom så. Nu går vi. Vi kommer fra Fattigdom i Danmark. Det mest sete TV-program i Danmark. Okay. Må vi stille dig nogle spørgsmål? Ja. Er du rig? Ja, det kan man godt sige. Det er dig, vi skal bruge. Kom indenfor. Tak. Så er mit nydelige hjem, du har her. Nå, bare kom ind. Goddag. Er du mærket af fattigdom i Danmark? Nej, ikke specielt. Hvorfor ikke? Fordi jeg har jo pengene, jeg kan bare købe, hvad jeg vil. Nå ja. Men tænker du aldrig på de fattige, der bor i Danmark? Der er over 250.000. Nej, hvad rager det mig? Hvad rager det dig? Ja. Havde du aldrig tænkt på at donere nogle af alle de penge, du har til de fattige? Nej, Hvorfor ikke? de må klare sig selv. Ja, men hvad så hvis de dør? Det er ikke mit problem. Hvad så hvis du dør? Så Det er ikke. Nej, det ved jeg ikke. Men nå. Ja, hvad hvis du dør? Vil du så donere dine penge til de fattige? nej, så finder jeg bare nogen, der kan arve dem. Grave dem ned eller sådan noget? Nej, Nå. finder nogen, der kan arve dem. Nå. Hvad så hvis de ikke gider have dem? Men så investerer jeg dem. Du er dum. Du er dum. Nå, men tak for det. Det var lige, hvad vi skulle bruge til vores program. Det lyder godt. Nu smutter vi. Nå, det var sgu en omgang. Lad os gå videre til det fattige. Nå, er du færdig? Ja. Nå, det var en skam. Vi har lige været hjemme og støve sådan en rig mand. Nå, er det irriterende at være fattig? Ja. Vidste du godt, at der var over 250.000 fattige i Danmark? Nej, jeg har ikke sådan en fjernsyn eller sådan noget. Nå, bor du bare her? Ja. Det gør jeg. Nå. Hvor mange penge har du her? Mange har sådan 10 til. Ja. Bemærker du meget fattigdom her i omegnen? Altså, i Danmark, ja. Jeg har faktisk fået at vide, at en godt million lige her, der var 250.000. Jamen hvad så her omkring? Her på Sandgade? Ja, nej. Nå. Det er sådan en rig menneske, ham der røvhul, der bor herinde. Kun dig? Ja. Han har aldrig givet dig nogen penge, eller hvad? Nej, ved du hvad? Den gav mig rent faktisk. Det er svært. Ja. Det har man jo brug for. Ja, det er godt. Nå. Hvad så, hvis du var rig? Hvad vil du så gøre? Så, Vil du så donere en masse penge til de fattige? Og åbne sådan et vandrehjem? nej. Nu tror jeg til McDonald's. Der er på børn. Har du ikke været på McDonald's? Nej, det har jeg ikke. Nå. Jamen, hvad kunne man gøre ved det? At være fattig? Jo, jeg tror, jeg kunne åbne sådan et vandrehjem, alle dem, der har så mange penge. Så kunne de bygge her i omegnen, så der er ikke så fattige med de tagebøger. Ja, men så er jo kun dem, der bor her, der bliver hjulpet. Ja, så kan de jo bare, ja, landet, de kan jo bare gå over. Jo, hvad så, hvis de ikke gider? Så må de dø. Det dør de. Ja, så dør de. Nå, nu skal vi videre. Nu skal vi se, om vi kan finde nogle andre fattige. Kom. Hey. Nå, lad os så se at komme i gang. Kom ind! Vi har fundet en dreng der. Hvor er I?
Nå, så du er fattig på venner? Ja, jeg bliver mobbet meget. Nå. Så. Hvad gør du så med det her? Nå, hvad vil du gøre ved det? Har du snakket med din lærer eller ikke? Ja, Hvad siger de? ikke ret meget. Ja. Så du er fattig på venner? Det er rigtigt. Og så har vi fundet ud af, at man kan også være fattig på venner. Nå, vi ses næste gang i Fattigdom i Danmark. Ja, det var sgu morgen nogle gange. Jeg skulle videre til fattig. Nå, okay. Vi får en roulade. Synes du, der er meget fattigdom? Her, lov mig. Ja, jeg har ikke rigtig set nogen, der Du har et stejl hoved.